Er du ved at være klar, skat? Nej, hold så op med at stresse mig hele tiden, skat. Har du åbnet vinen? Ja, ja. Har den været på køl? Ja, ja. Hvordan ser jeg ud? Jamen, du ser da fin ud, skat. Hvad siger du? Ser jeg fin ud af det der? Altså, jeg bruger flere timer. Du ser altså dejlig ud, okay? Det er da for sent at sige nu, og du har heller ikke støvsuget eller noget som helst. Altså, hvad er det, ej, tag det nu roligt. Gider du godt lade være? Jeg har lige lagt make-up. Slap nu af. Det er bare min far og min mor og min lillebror, og de er skide søde. Ja, okay. Du ser dejlig ud. Er det rigtig, rigtig dejlig? Det er godt. Sådan. Hvad godt dag, min dreng! Ja, det er så Louise. Ja, goddag og velkommen. Hold kæft, du er sgu da løjet for mig, knægt. Hun ser da meget godt ud. Hvad var det, du sagde, du hed? Var Louise? Nå ja, ja, tag det da roligt. Det er jo ikke til at huske det, når han hele tiden skifter jer ud, vel? Dag, søs. Dag. Godt at se dig. Mm. Tom er navnet, og jeg er ikke opkaldt efter min tegnebog. Dag, møllerbror, men. Hej. Ja, det er så min lillebror, Blondie. Goddag, Blondie. Hvad siger du? Nej, det var bare en eller anden lyshåret kost, der lige afbrød mig. Hvad siger du? Ved du hvad, jeg siger til dig, hvis du ikke afleverer de varer inden torsdag der, ikke? Så kan jeg kraftigt, at vi skal lade ud gennem røvhullet på dig, dog. Ja, yep, det gør jeg, det gør jeg. Han har så mange vigtige forretninger at tage sig af. Og der er ordentligt legnet op til party, hva? It must be 5 o'clock somewhere, som vi plejer at sige, ikke? Kom. Wow, wow, altså, skal I ikke have noget hvidvin? Ja, vi har jo selv måtte skænke op, der var jo ingen service. Den her sofa sad jeg lige og tænkte på, ikke? Ja. Den her sofa, er den ny? Nå, det var en Louise havde. Nå, ja, ja. Der er jo nogen, der skal handle i Biva. Hvad blev der den der pæne sofa, der stod her, da Malene boede her? Ja, den smed jeg sgu da efter hende, da hun gik ned ad trappen. Var der andre, der skulle have hvidvin, ja, så? Ja, tak! Det var hende! Det var fanden, der fanden! Det var da rævepis, hele ærlig, altså! Har der ikke et par baner coke? Altså, jo, jeg tror, vi har 1,5 liter i køleskabet. Er der dum, eller hvad sker der for dig, Anders Signe? Helt ærlig, mand. Bror, mand, hvor fanden har du snydt den travhest op henne, mand? Tag det nu roligt, Blondie, ikke? Skal jeg så op, I to! Ja. Dengang Malene boede her, så fik vi altid sådan nogle tørre rodfrugter, man kunne dine. Hvad fanden er der så i vejen, hva'? Hold kæft, Connie. Okay. Okay, okay, så må jeg altså ikke tale om Malene. Der er jo ingen grund til at vade i det, vel? Ja, mor var rigtig glad for Malene, det var hun altså. Det var vi sgu sådan set alle sammen. Altså. Ja, jeg savner hende af helvede til. Ja, hun havde fandme en god røv, havde hun. Hold da kæft, mand! Der tror jeg nok, ej, nu kører den bare, mand. Ja, tag lidt mere hvidvin, mor. Ja. Hvad med dig, far? Jeg har det helt fint, knæk. Jeg er bare så glad for, at du har fundet sådan en dejlig pige. Med nogle ordentlige nødder, mand. Det er sådan noget, der gør en svigerfar glad. Altså, hende der Sara, der boede her før med Lene, hun havde også nogle ordentlige nødder. Det var sgu ikke det samme, mor. Det var det fandme ikke. Hold op, du elskede at sidde og lege med dem. Ja. Der var noget forkert ved dem. Ja, gud, var der så. De var lavet silikon. Ja. Er dine også det, hva'? Nej, altså. Altså, jeg kan ikke forstå, hvorfor jeg altid er så svimmel. Måske det er, fordi du fylder dig med hvidvin dagen lang, din fede kongepuli. Ja, jeg sagde, du er ikke. Det her kan jeg ikke. Det her kan jeg slet ikke leve med. Altså, jeg vidste sgu da ikke, du havde sådan en rejsesfuld familie. Jeg henter mine ting i morgen. Nej, du må da ikke gå. Kom tilbage, Louise. Er hun væk, bror mand? Ja.
Nu må du fandme snart selv lære at slå op med din kæreste, mand.